Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Jeg havde forventninger om at få lidt at høre om, hvad vi har, altså hvad der er tilbud til efteråret, hvilke nogle aktiviteter, der bliver lavet, og så kunne jeg også se, at Olafur havde et indlæg, og det glæder mig rigtig meget til at høre. Egentlig så tog jeg over for at finde ud af, hvad kan vi bruge FC Nordsjælland til, og samarbejdet, og naboklubberne, og hvilke naboklubber er der. Og ikke mindst er der nogle tilbud, som vi kan stille op i klubberne, som vi ikke lige tænker over. Jeg havde forestillet mig, at jeg fik lidt input af, hvad FC Nordsjælland ville give til de der samarbejdsklubber i den kommende tid. Og det synes jeg da faktisk, det lyder ret spændende, det de har lagt frem. Jeg synes, det er meget struktureret, og der er rigtig mange gode tilbud. Det synes jeg er indfriet mine forventninger helt bestemt. Jeg synes, der er gang i nogle rigtig gode tiltag. Og nu har vi været med i nogle år, så vi har ligesom set, der bliver bygget på hvert år. Og personligt glæder mig rigtig meget til at melde os til matchday. Der har vi ikke været med før. Vi har været inde til forkampe og spillet, og vi har været med på FSN-koppen. Og så har vi nogle spillere i specifik træningen, så jeg synes, at vi får rigtig, rigtig meget ud af samarbejdet. Og så jeg glæder mig til matchday. Så er det spørgsmål om det mismatch mellem det, som vi kan opfylde som træner, det vil sige den der kommunikation ude på banen i omklædningsrummet, og det behov, de har for hele tiden på bekræftelse. Det er altid sjovt, når der er nogen, der er kendte, der kommer og siger noget spændende. Og Superliga-træner, han arbejder jo med mennesker, ligesom vi også gør som ungdomstræner og børnetræner. Og det er altid spændende at høre det. Og det tænder jo noget i os alle sammen, fordi det er jo det, vi prøver at gøre vores unge børn og spillere til bedre mennesker eller bedre fodboldspillere. Jeg tror, det handler om det, som jeg har læst mig frem til, at det handler om rigtig fundamentale ting i ens personlighed. Jeg synes, det var utroligt spændende. Jeg synes, det gav et andet indblik, end jeg måske havde forventet, at han havde. Jeg synes, han havde en meget menneskelig og en meget sådan holistisk tilgang til sine spillere. Det synes jeg var rigtig spændende at høre, og jeg har faktisk bedt om at få hans oplæg, så jeg kan tale med mine trænere om det. Det synes jeg er rigtig godt. Så glæder jeg mig bare til en masse aktiviteter lige ved efteråret. Vi skal ind og se nogle kampe, og vi skal lave nogle udflugter herop til, så det glæder vi os til.